Fuck Anders Fogh, fuck Pia K. Føl hvad jeg føler, jeg svæver at vi ingen liv har. Hold dig væk fra min blok, for en person ødelægger en hel flok. Jeg fortryder at jeg gik med det forkerte. Se hvad jeg endte til, en fucking forbryder. Og jeg siger det ikke fordi jeg er stolt af det, men fordi du skal føle hvordan jeg har det i mit hjerte. Vi er tilbage til det gode gamle dag, men ingenting kan få det til at ske. Der er så mange ting der sker i den her verden. Det er en lortet generation vi lever i. Jeg siger det så kort, hvis du er tilfreds så følg mig. Hvis du ikke er, så hold dig langt væk. Vil ikke kende nogen før jeg ved hvordan man er. Gør det enkelt og ikke ryg eller snif. Man vil være ligesom de andre, men tro mig, når du først er begyndt med det shit, så kommer du til at fortryde at du vil være en forbryder. Som jeg sagde, fuck Anders Fogh, fuck Pia K. Jeg ville ønske alt for god, ja. Se hvordan vi lever, hør hvordan vi snakker. Se hvad vi tager på, snak om os, helt på os. Hvad end du tænker, hvad end du gør, så vil du altid være en bitch i mine øjne. Har set folk der skyder på hinanden, vi slider og tjener penge, hvis andre slider for at tjene en krone. Det jeg leder efter er roen i mit hjerte. Vil have at I skal føle hvordan jeg har det i mit hjerte. Hvis man går den forkerte vej, så kommer man til det hele livet. Vi tror det er en leg, men det er ingen leg. Det er den beskidte generation vi lever i. Ikke stol, ikke elsk andre end din familie. Jeg prøver nu disse tider vi lever i, men det er svært for Gud fader at høre ikke mine bønner. Der er helt stille når jeg beder ham om et tegn og det regner. Så jeg læner mig tilbage og venter på det hele bare pludselig er forbi, men jeg sværger. Jeg prøver nu disse tider vi lever i, men det er svært for Gud fader at høre ikke mine bønner. Der er helt stille når jeg beder ham om et tegn og det regner. Så jeg læner mig tilbage og venter på det hele bare pludselig er forbi, men jeg sværger. Verden tilhører kun Allah, og vores sjæle vi bliver befriet inshallah. Biblo, Kaiser A, MDG, yeah.